Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at DanishClass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig, jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig, jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay, tak skal du have. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17:30. Okay, tak skal du have. En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var supert i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen, og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var supert i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen, og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Hvilket billede kigger de på? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want to get cheat sheets, audiobooks, lessons, apps, and much more every month for free? Just click the link in the description to get your free language gifts of the month. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter kl. 14. Så lad os mødes på caféen kl. 15 og se en film kl. 16. Okay. Hvornår skal de se en film? En mand og en kvinde taler sammen. Hvornår skal de se en film? Hvorfor ikke tage i biografen på lørdag? Jeg ville virkelig gerne, men jeg har mit deltidsjob om morgenen. Hvad tid er du færdig med dit arbejde? Jeg slutter kl. 14. Så lad os mødes på caféen kl. 15 og se en film kl. 16. Okay. En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. En mand er i en fastfood-restaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Hvilket sæt bestiller han? En mand er i en fastfood-restaurant. Hvilket sæt bestiller han? Undskyld mig, kan jeg få det særlige burgersæt? Ja, vælg venligst mellem pomfrit eller salat. Salat, tak. Okay, hvad vil du have at drikke til? Cola, tak. Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. Hvad kom underviseren i den? Underviseren er ved at lave en kage. Hvad kom underviseren i den? I dag skal vi lave en kage. Først bland smør og sukker. Derefter tilsæt 2 æg og bland det godt. Tilsæt mel og bland det forsigtigt. Sæt det i ovnen og bag i 50 minutter. Det var det. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. Hvad vil de gøre først? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad vil de gøre først? Hvad vil du lave i dag? Jeg vil gerne ud og se en film. Okay, jeg vil se en baseballkamp på tv. Jeg vil også gerne ud og handle. Baseballkampen starter kl. 13. Okay, så lad os se filmen, og derefter kan du se kampen. I orden. Så tager vi ud og handler i aften. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at DanishClass101.com. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay. Har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra klokken 13 til klokken 16. Okay, jeg kommer klokken 14. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? En lærer og en elev taler sammen. Hvornår skal eleven komme til lærerens kontor? Jeg kunne ikke forstå alt i dagens time. Okay. Har du nogle spørgsmål? Ja, jeg har en del. Har du tid nu? Jeg har lidt travlt lige nu. Kom til mit kontor i eftermiddag. Jeg er der fra klokken 13 til klokken 16. Okay, jeg kommer klokken 14. En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Hvad bestiller hun? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen? Hvor ligger den? Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. Hvor vil kvinden vente? En kvinde venter på en mand. Hvor vil kvinden vente? Hej, jeg beklager, men jeg kommer til at blive 30 minutter forsinket. Okay, jeg vil vente på dig i caféen. Caféen? Hvor ligger den? Den ligger ved siden af boghandlen. Der er et bageri tværs over for den. Okay. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad ender kvinden med at gøre i sommerferien? Har du allerede planlagt din sommerferie? Ikke endnu. Jeg tænkte på enten at tage til havet eller i bjergene. Jeg skal til havet med mine venner. Vi skal surfe. Det lyder dejligt. Hvorfor tager du ikke med os? Det ville være fedt. Okay, jeg tager med jer. En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde. Men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Hvad spiste kvinden til morgenmad? En mand og en kvinde taler sammen. Hvad spiste kvinden til morgenmad? Jeg er sulten. Spiste du morgenmad? Ja, jeg gjorde. Men jeg fik kun lidt. Hvad fik du at spise? Jeg fik yoghurt og kaffe. Det er for lidt. Du burde have brød eller frugt til. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Want more Danish videos like this? Subscribe to our channel. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig, hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. Hvilken sal tager hun op på? En kvinde er i et stormagasin. Hvilken sal tager hun op på? Undskyld mig, hvor er børnetøjet? Det er på 5. og 6. sal. Har I også babytøj? Ja, vi har en del babytøj på 6. sal. Tusind tak. Jeg tager dig op og kigger. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. Hvor gammel er manden nu? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor gammel er manden nu? Du har fødselsdag meget snart. Ja, i overmorgen. Hvor gammel bliver du? Jeg bliver 60 år gammel. Tillykke. Lad os fejre det. Tusind tak. Jeg er meget taknemmelig. En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel. Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide. Okay, tusind tak. Hvad køber hun? En kvinde leder efter tøj i en butik. Hvad køber hun? Jeg kan både lide den blå og den hvide nederdel. Ja, den hvide nederdel sælger godt. Den blå er en lille smule dyr. Nå ja, men den klæder dig. Jeg har ikke råd til dem begge. Jeg køber den hvide. Okay, tusind tak. En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. 2 af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvor mange mennesker i alt kommer til festen? Festen finder sted i morgen. Hvem kommer til festen? Vi to. 2 af mine venner og læreren. Det giver 5. Og læreren kommer med sin kone. Okay. En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? Hvor vil hun stille den? En kvinde har købt en seng. Hvor vil hun stille den? Denne seng er stor. Ja, jeg kan ikke stille den ved døren. Lad os stille den i den ene ende af værelset. Skal vi stille den i midten? Nej, lad os stille den i hjørnet. Okay, det lyder godt. Kan du hjælpe mig med at løfte den? Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.